Juf. Så er der altså også kapløb hernede. Juf over for Albrechtsen. Juf. Der kommer ned Kasper Jensen igen. Så kan man også skabe chancer. Det her kommer Juf godt imellem og finder en døje. Og Bolaños. God position for Bolaños. Skyder lige på Kasper Jensen. Thomsen leverer den videre til Bolaños. Bolaños med indlægget. Uha, det bliver giftigt ind omkring Kasper Jensen og en døje. En anden gang slipper han godt fra det, Midtjylland-keeperen. Målet her en god pressemulighed til Midtjylland. Jules går igen med frem, og en stor mulighed til Tim Jensen. Kæmpe mulighed og vel eksekveret kontraløb her af FC Midtjylland. Godt for frem her. Ottesen frem mod Christian Bolaños. John Thomsen tilbyder sig i overlap i stedet for blivet ind mod en døje. Ja, jeg vil sige, den er set før i sidste sæsoner. Bolaños på bolden nu presset, har god tid, kan kigge op, og så simpelthen finde en døj derinde. Prøv at se her, rigtig god tid. En døj har lagt sig lige i ryggen på Albrechtsen. Endnu en gang, hovedstød fra Martin Albrechtsen. Det er sjovt at få en statistik på, hvor mange han egentlig har lavet den her kamp her. Uha, kommer lidt på mellemhånden nu, Kasper Jensen, og så står det 1-0 til FC København har mål. Som elsker at score mod FC Midtjylland. Har scoret 8 mål i 7 kampe, og nu altså 9 mål i 8 kampe mod FC Midtjylland. Og så er der begejstring på stemningstribunen, og man kan ærge sig på glimtet af Holms vegne her. Ja, jeg tror også Kasper Jensen er også, hvis vi går helt tilbage til, hvor det egentlig starter. Hjørnesparket, hvor han upresset går op og bokser med 2 hænder. Der kan han lige så godt holde fast i bolden. Den her vil han ærge sig over. Går ud, kommer til at stå derude. Vi er næsten oversprunget af en døje. Tror egentlig, han har den under kontrol. Prøv at se her. Men forsøger at gribe den. Så er det en døje selv. Og så kan vi begynde at diskutere, er der højt ben der? Det er en diskussion, som jeg tror med rette, man godt kan spørge om bagefter. Er det farligt spil? Isuna er tæt på. Ja, skålende skifte der på tværs. Og så er det en døje, der lige præcis leverer de her 2 kolde fra kassen. Og endnu en gang demonstrerer FC Midtjylland. Den kan han bare godt lide at spille imod. 2-0. Han er op på 10 mål i 8 kampe mod FC Midtjylland. Ja, hvad kan vi sige? FC København har broderet meget i kampen. De har haft mange boldberøringer og haft lange angreb. Den her er en af de korte af slagsen. Fremragende set af Nordstrand har bevæget sig ud på kanten her. Claudimir, 1-2 hvide bluser, der er i feltet. De finder hinanden. Den der, spørgsmålet er, om vi er tæt på en offside her. Never mind, det er godt set. Nordstrand, overblik af Claudimir. Og så en døje, som gør tingene færdigt. Og dermed også definitivt noterer 3 point ud fra FC København.